Her er vejrudsigten for landet Ramasjang. Sikke noget rod i dag. Jeg tror, vi har... Der kommer solen ind, og jeg tror, at solen rydder op her i Ramasjang på vejret. Der ryger solen derover, solen ryger over til venstre og tager fat i skyen og stiller den på plads der, og lynet kommer på plads. Ej, det er flot det der. Skal vi klappe af solen, som har ryddet op i vejrudsigten? Det var dejligt her i Ramasjang.